Velkommen til den 7. version af vores tools gennemgang. Denne gang skal vi se på vores forskellige måler tools, for eksempel sådan noget som eyedropper tool og ruler tool og counter tool. Men det kigger vi lige på. Vi starter lige med vores eyedropper tool. Det siger jeg klikker lige og holder musen ned, og så vælger jeg lige eyedropper. Godt. Til eyedropper tools, der har vi også vores forskellige menuer her for oven. Og denne her gang står den lige til point sample. Det betyder så, at hvis jeg nu lige klikker eller trækker mit værktøj ud der på den gule frugt, der kan vi se, at det ligner så et sigtekorn. Og i det sigtekorn, der er der så en lille prik i midten. Og det betyder så lige ned under den prik, det er den farve, vi løfter, når vi klikker med vores venstre mus. Sådan. Det kan vi jo se her til vores forgrund og baggrundsfarver. Den blev sat til gul. Men det kan være lidt upræcist at vælge, fordi det er svært at se med en pixel, om man kommer til at vælge en, der er for mørk eller for lys eller et eller andet. Så derfor vil jeg foreslå, at man vælger en af de andre, som er en gennemsnit. Og jeg vælger den der, det hedder 3x3. Det vil sige, at det var den prik, der er. Der vælger den så selv, Photoshop selv 3 pixels til hver side. Og ud fra de farver vælger den så en gennemsnit. Så klikker man, og så får man sådan, laver den selv et gennemsnit. Vi kan også se det næste her, og den vil jeg foreslå, at man sætter til. Det er show sample ring. Nu gør jeg lige det samme. Så får jeg så en ring op, som viser den farve, vi lige har valgt. Og man kan se, at den ændrer sig også i hue, alt efter hvor man trækker ringen hen. Godt. Nu har vi jo så valgt vores gule farve. Hvis jeg nu går herover og vil prøve at vælge den blå farve i den kasse her, klikker, så får jeg ringen op igen. Denne gang kan vi se, at den er delt i 2. Den nederste del er så gul, det betyder så, at det er den farve, vi havde før. Og den øverste del er så den farve, vi vil få, når jeg klikker her. Sådan. Hvis jeg så holder min alt-tast ned, eller det må næsten være option-tast på en Mac, og klikker, derop, så blev vores baggrundsfarve sat. Vi kan se henne, nu blev den sat til grøn. Jeg prøver lige en gang i sort løg der. Sådan. Nu fik vi valgt vores baggrundsfarve. Det var egentlig vores... vi skal lige en ting til. Hvis jeg nu klikker her og laver et nyt lag, nu har jeg så et tomt lag. Hvis jeg nu vil prøve at vælge den, og jeg står på det tomme lag, så nu prøver at vælge den gule der. Det vil sige, nu kan jeg ikke vælge nogen. Og det er simpelthen fordi, at den er sat til current layer. Det vil sige, at det layer, jeg står på, det er der, den skal vælge fra. Så vi skal enten vælge current eller below, eller all layers. Så nu vælger den der, og så prøver at gøre det samme igen. Sådan, nu kan se, nu bliver vores farve valgt. Godt. Jeg fjerner lige laget igen, så væk med den. Det næste værktøj, vi skal kigge på, eller lige over det fortælle lidt om, det er vores 3D-materiale eyedropper tool, som ikke opfører sig helt som vores normale eyedropper tool, i det den løfter ikke farven, men den løfter strukturen. Så hvis jeg vil, nu kan jeg ikke se det, for jeg er ikke inde i et 3D-miljø, men hvis jeg nu klikker her ned et eller andet sted, oppe i det gule, så vil jeg vælge løfte strukturen af den gule farve der, eller den gule farve. Og det vil jeg så kunne flytte over på et nyt objekt, som så kan få den samme farve og struktur. Rimelig godt. Det næste, det er så vores Color Sample Tool, som virker lidt ligesom eyedropper tool, så ikke helt alligevel. Til den skal vi lige bruge vores info panel. Vi kan klikke på vores Windows menu og vælge info, eller trykke F8. Så virker det på den måde, jeg klikker her i den gule. Sådan, så bliver der sat et punkt, og jeg kan se herover i min infopanel, der blev der også sat en værdi. Så den røde farve, og den blå farve, og den grønne farve. Sådan. Nu fik jeg de 4 i alt. Den kan i alt vælge 4 værdier, som den så sætter ind der. Det kan man jo bruge, hvis man skal lave noget udkast til noget layout eller andet, og man skal bruge nøjagtigt den farve der, så nu står det jo der. Så kan man jo gå herned, for eksempel lige klikke på vores forgrundsfarve der. Og så kunne jeg teste 255 ind i rød her. 217 i den grønne. Og
21 i den blå. Og så får vi sådan en gul farve, det er nok det svarer til det punkt der. Men sådan kunne man gøre det. Jeg kan også sige, at jeg vil prøve den gule farve der, eller en af de andre, den vil jeg prøve at se, hvordan det ser ud i sort-hvid for eksempel. Så jeg kan vælge grayscale. Så kan jeg sige, at jeg skal bruge en 15% sort. Eller jeg kan vælge at prøve at se, om det skal være noget smykfarve måske. Eller om det ser ud i RGB, men så i 16-bit farver. Så får jeg de værdier den. Godt. For at få de prikker væk igen, så tror jeg, at bare man skal klikke herop. Ja, så klikker man bare ved Clear All, og så forsvinder alle værdier igen. Godt. Det var så det værktøj. Næste værktøj i rækken, det er så vores Ruler Tool, som vi så kan bruge til at måle afstand eller størrelse med. Så nu klikker jeg lige en gang, og så derovre til. Så kan jeg se, at min kasse den er 12 cm i bredden, og så har den en højdeværdi, men det er jo fordi, den er jo negativ vinkel der. Hvis jeg så holder min Alt-tast, eller er det Option på en Mac? Nej, så kan jeg se, så skifter min cursor, den bliver til sådan en vinkelmåler. Så kan jeg så lige køre en linje op der. Og så kan jeg jo vælge, så jeg kan få den i 90 grader. Den er sådan tæt på der. Så nu har jeg en vinkel på 90 grader der. Og jeg kan se, min første linje der, den er 12,33, og den anden linje, hvad jeg lige fik lavet der, den er så 7,11. Og det er jo fordi, at min lineal her, den står i centimeter. Hvis jeg højreklikker på linealen, så kan jeg så vælge pixels eller noget andet, som jeg gerne vil, millimeter eller inches. Bestemmer jeg helt selv. Og igen her, hvis jeg så går herop og klikker på Clear, så forsvinder min markering der. Det næste værktøj, det er så vores Node Tool. Og det virker på den måde, jeg klikker. Sådan. Så kan jeg heroppe i formen, oppe i offer, der kan jeg så skrive navnet på den, som har oprettet den note. Og det er jo mest, hvis man er flere, der arbejder om samme dokument, og det skal laves en eller anden ændring. Så kan jeg for eksempel skrive priser. De prisskilter der, de skal væk. Så har min note liggende der. Og jeg kan også se, at det er en markering herinde på mit dokument, at der ligger en note der. Dem kan man så gemme som en PSD-fil, og der kan vi se, at det skal være et smykke i den der hedder Notes. Og det vi kan gemme det som en TIFF-fil, der har vi også Notes. Det kan ikke gemmes som en JPG eller en PNG. Jeg ved ikke, om det er noget af det andet, det virker. Den der virker faktisk også godt, men det er også en Photoshop-fil. Det ved jeg ikke, hvad den der. Men altså, det skal gemmes som en af de godkendte filformater for at have de noter med. Og det er jo typisk Photoshop-filer, og så selvfølgelig en TIFF. For at fjerne noten igen, så kan man bare gå herop og klikke på Clear. Og yes, så er noten væk. Godt. Det næste, det er så vores Counter Tool. Ja, hvad skal man bruge det til? Jo, hvis man er inden for noget medicin og har kigget i et mikroskop og har billeder af nogle celler eller et eller andet stil, og skal tælle dem, så er det lidt træt, at sætte der og huske dem alle sammen, så det er man bare lige at klik, så tæller Photoshop simpelthen bare for en. Og så videre. Sådan. Den farve her, den kan man selvfølgelig lave om. Jeg kan høre op farven. Og så vælge en anden farve, hvis man hellere vil have det. Sådan, så bliver det blåt. Mark size, det vil sige den der lille prik der, den kan man lave større og mindre, alt efter behov. Hvis vi 4, så bliver det mindre, eller prøv at gøre det meget stort. 10 der er det højeste. Selve tallet, eller label size, det kan vi også ændre her. Også igen, alt efter behov. Og så, ja, det er lidt bare det. Og igen, man kan slette det hele ved at bare klikke det.
Sådan. Det var egentlig gennemgang af vores måleværktøj. Jeg tror lige, jeg glemte en enkelt ting. Ja. Nu ikke, fordi jeg lige har et dokument, det passer specielt godt på. Men hvis man nu har en horisont, som er lidt ud af tur, altså det vil sige, at den ikke er vandret, så kan man lige klikke en gang, og så trække hen af. Så vil lige sige, at sådan, det vil være vores horisont. Og så kan man sige straighten. Sådan. Så bliver det gjort vandret. Yes. Det var egentlig vores gennemgang af vores måle tools her. Næste gang, der skal vi i gang med dem her. Det er alle de healing tools, som findes inde i Photoshop. Så det er så næste gang, vi tager dem.